I denne her video vil vi vise, hvor let det er at oprette en e-bog og udgive den på GoPublish. Jeg er logget ind her på sitet med min udgiverprofil, og jeg klikker ind på menuen Udgiv og vælger, at jeg vil udgive en e-bog gratis. Så kommer jeg frem til en side, hvor jeg kan klikke Opret en ny udgivelse. Og det første, jeg kommer til, det er en introduktion, der fortæller lidt om processen og om, hvad det er for nogle informationer, jeg skal afgive undervejs. Og hernede meget vigtigt, jeg skal acceptere udgiverbetingelserne for at kunne udgive en bog. Så kommer jeg frem til den side, hvor jeg skal oplyse, hvem der er forfatteren til bogen. Jeg kan oprette en ny forfatter, eller jeg kan vælge en, jeg har i forvejen. Og jeg har oprettet en, der hedder fornavn forfatteren. Jeg vælger personen og klikker næste. Så kommer jeg frem til bogens øvrige stamdata, det vil sige dens titel, den store debut. Og jeg kan vælge at uploade en forside, det vil sige det er den thumbnail, som bogen bliver vist med på sitet og i shoppen. Jeg vælger en genre, det er skønlitteratur. Og endelig kort beskrivende tekst, som jeg kopierer over fra Word. Sådan. Så klikker jeg næste. Her skal jeg vælge, hvilken licens min bog skal udgives med, om det skal være med almindelig copyright, eller jeg kan også vælge at udgive med Creative Commons. Der er 6 forskellige grader, og jeg vælger nummer 3. Og klikker næste. Her skal jeg oplyse, hvilken grad af synlighed eller tilgængelighed min bog skal have. Der er 4 grader at vælge mellem. Jeg vælger, at den skal være offentlig. Og endelig vælger, at den skal udgives med det samme. Sådan. Så er bogen oprettet som en udgivelse i systemet. Jeg klikker næste. Nu skal jeg vælge, hvilket format publikationen skal have. I det her tilfælde vil jeg udgive en e-pub. Her kan jeg oplyse bogens pris. Jeg lader prisen stå til 0 kroner, for jeg vil gerne forære min bog væk. På det her trin skal jeg uploade den fil, der indeholder selve bogen. I det her tilfælde en e-pub. Og endelig kan jeg vælge, om bogen skal frigives med det samme. Som et sidste trin skal jeg indtaste bogens ISBN-nummer. Det er ikke lovpligtigt at udgive med ISBN, men hvis jeg har et, så kan bogen blive søgbar for biblioteker og boghandlere. Sådan, så er publikationen oprettet og uploadet til systemet. Jeg klikker afslut, og så kommer jeg ind under mit forlag på bogens side, hvor jeg kan se, hvordan den præsenterer sig for dem, der kommer forbi for at downloade den. Sværere er det ikke.